I den her video vil jeg vise, hvordan jeg gør et statisk website dynamisk. Jeg har lavet et website i statisk HTML, og vil lave det om, så indholdet bliver hentet dynamisk via JSON. Jeg følger den her 10-trins opskrift, hvor jeg laver et GitHub-projekt, som jeg kopierer min statiske webside over i, og så committer jeg hver gang, jeg får noget til at virke og laver én ting ad gangen. Så lad mig gå i gang med det. Jeg går ind på GitHub. Og jeg er allerede logget ind, så det skal jeg ikke bøvle med. Og så skal jeg ned og lave et new repository. Og jeg kan for eksempel give det et navn, dynamisk Petrograd. Og det er alt, hvad jeg behøver at give af information. Så creator jeg det. Og nu er der lavet et nyt repository. Jeg kan så kopiere det her link, som jeg skal bruge, når jeg skal klone det. Det gør jeg ved at trykke her. Og gå ud på skrivebordet og lave en ny mappe. Jeg kalder også den dynamisk Petrograd. Og den mappe skal jeg nu åbne i brackets. Så jeg går ind i brackets, op i filer, vælger åben mappe, finder den på mit skrivebord, hvor den hed dynamisk Petrograd. Og den skulle meget gerne være helt tom. Så klikker jeg på git og vælger klone og kloner det projektlink, jeg lige har fået. Og fordi det nu er et projekt, som jeg selv skal kunne committe til, så skal jeg også kunne logge ind. Så jeg giver den mit brugernavn og password. Og så beder jeg den også lige om at huske det, selvom den siger, at den gør det i plain text og altså ikke krypterer det. Så OK. Så er projektet klonet. Det ligger her. Det er helt tomt. Der ligger ingenting i det. Nu kan jeg begynde at fylde den statiske side ind. Så jeg skal have kopieret alle filerne fra mit oprindelige statiske website over i mappen, jeg lige har lavet. Og det gør jeg ved simpelthen at markere dem alle sammen. Og så kopiere dem over. Sørg for at kopiere dem, ikke flytte dem, men jeg skal jo stadigvæk bevare det oprindelige. Og så går jeg ind i brackets og ser, at der ligger alle filerne nu. De ligger klar. Og så skal jeg have ryddet op. Jeg kan for eksempel se, at jeg har både Bootstrap CSS og Bootstrap min CSS. Det er den samme fil, det er bare min udgaven, der er komprimeret. Det samme hernede ved Bootstrap JS og Bootstrap min. Og hvis jeg har andre filer liggende, hvor jeg både har dem i en komprimeret og ikke komprimeret udgave, jamen så sletter jeg den, der ikke er komprimeret. Den skal jeg ikke bruge mere. Og hvis der ligger Photoshop-filer, nogle noter eller andet, der ikke skal være en del af projektet, jamen så ud med det. Når jeg mener, at jeg har fjernet alt det, der skal, så kigger jeg på min indeks og prøver at gøre den live og ser, om projektet virker. Den starter op, og vi kan se websiden. Den ser ud til at virke fint. Der er de produkter, jeg har lavet indtil videre, og der er nogle modelbokse, der popper op for de her knapper. Så det er godt på vej, men jeg skal også lige være sikker på, at min HTML den validerer. For hvis den ikke gør det, så kan jeg få store problemer med mit template og JavaScript-system. Så jeg åbner en validator, paster min kode ind, og ser, hvad den siger. Der er nogle warnings, det kan vi godt lære at leve med. Der står, at jeg har skrevet på dansk, men har sagt det på engelsk. Det var lidt pinligt. Errors, alle attributter, ja okay, dem kan vi måske leve med. Nogle andre attributter, der ikke virker. Jeg vil sørge for at få ryddet op i min HTML, så der ikke er nogen fejl i hvert fald. Der må godt være nogle få warnings. Jeg kan jo starte med at gøre den dansk. Og så fjerner jeg lige det her git-vindue, så jeg har lidt plads at arbejde på. Og så er det ellers at gå i gang med at rette fejl. Jeg retter alle de valideringsfejl, jeg kan finde, og rytter samtidig lidt op i min kode og opdager, at der er noget, der ikke hører til. Og jeg validerer hver gang, jeg har ændret noget, så jeg er sikker på, at jeg ikke får ødelagt mere, end jeg får repareret. Det sker jo af og til. Når jeg har fået fjernet alle errors og kun har nogle ubetydelige warnings, som for eksempel at en section mangler en heading, så er min HTML-kode tilstrækkeligt valideret. Nu skal jeg bare gøre den lidt pænere. Så jeg starter med at beautify den, og så går jeg ind og retter de ting til, som jeg ikke synes, beautifieren gør godt nok, som for eksempel mellemrum her imellem head og body, og mellemrum til allersidst imellem body og HTML. Og så er det, at jeg skal læse min HTML-kode igennem og se,
om den er struktureret pænt. For eksempel så kan jeg se her, at jeg har en container, der indeholder navigation og alt det her i toppen. Det skal jeg ikke redigere, der kommer ikke noget dynamisk navigation ind. Så den klapper jeg sammen, den behøver jeg ikke at tænke på mere. Der er noget en splash med noget logo, det behøver jeg heller ikke at tænke på mere. Så kommer der så en container her igen med noget filtrering. Det behøver jeg ikke at tænke på endnu. I hvert fald den klapper jeg også sammen. Hov, den indeholdt det hele. Så klapper jeg den lige ud igen. Og så ser jeg, at det var den her row, der indeholdt filtrering. Og det slutter her. Jeg har allerede sat kommentarer ind, hvornår filtreringen starter og hvornår den slutter. Og så kommer der så min forretter overskrift her. Der vil jeg egentlig gerne skrive, at den starter en page heading. Forretter page heading. Og jeg sætter den lidt pænere op min HTML. Og her kommer så min row med mit første produkt, som jeg lige kan klappe sammen. Og der kommer en modelboks umiddelbart efter. Klapper jeg også sammen. Og den slutter her. Og så kommer min næste ret. Og her er det jo så, at når jeg skal gøre siden dynamisk, jamen så er det det her indhold, der skal dannes dynamisk, og det næste indhold skal også dannes dynamisk ud fra den samme template. Så det, der står her, skal altså komme fra den samme template, som det, der stod heroppe. Men jeg klapper dem lige sammen og ser, der kommer en forret, og der kommer en modelboks. Og jeg går ind og ser, og forret 1, den starter faktisk ikke derop, den starter hernede. Og jeg vil så lige bruge lidt tid på at få overblik over min egen kode og få den renset op. Nu har jeg fået overblik over min egen kode. Der er en kategorioverskrift her, og så kommer alle produkterne i den kategori ind i den her row, hvor jeg har min første forret, der bliver defineret her. Jeg klapper den lige sammen, så I skal se på den. Og så dens modelboks, den næste forret, og dens modelboks, og den næste igen. Og når jeg så skal have det dynamiseret, skal der bare flere retter ind i den her div. Så nu er jeg tilfreds med min kode. Jeg kan finde rundt i den. Jeg er klar til at gøre den dynamisk. For at være 1000% sikker, så validerer jeg den lige en gang, den sidste gang. Og ser, at der ikke er opstået nogen nye errors, og heller ikke nogen alvorlige warnings. Og så gemmer jeg, og nu vil jeg committe alt det, jeg har til Git. Så jeg markerer lige her, og jeg kan se, at alle filerne er nye. Jeg klikker her for at markere alle filer, siger commit. Finder noget fornuftigt at skrive om dem, for eksempel initial commit. Siger OK, så er alting committed til Git. Det er ikke lagt op på GitHub endnu, men hvis jeg trykker her, hvor jeg kan se, at der står et lille ettal, den siger, at der skal pushes noget, så det gør jeg, siger OK. Og så går den i gang med at lægge det hele op på GitHub. Det tager lidt ekstra tid her første gang, fordi den skal have billederne med, så jeg springer lige hen til slutningen. Når den er færdig med at lægge alle billederne op, så har vi committed vores Git, og kan sige OK, og jeg så går ind og tjekke inde på GitHub, at det skulle meget gerne være her. Hvis vi kigger på vores dynamisk petrograd projekt, så får vi at vide, at vi har en commit, det var den vi lige lavede, og der står vores, alle vores filer, alle vores kommentarer, og vi kan se den røde streg her, den betyder, at det er 87,5% HTML og 12,5% CSS. Det ændrer sig sandsynligvis, når vi får JavaScript. Men inden det kommer så vidt, så vil jeg lige gøre noget lidt drastisk ved vores HTML. Jeg fjerner lidt ned. Jeg vil nemlig af med de her modalbokse. Modalboksene skal vi først kigge på senere, og for at de ikke ligger og forstyrrer, så vil jeg fjerne dem helt. Klip væk. Men jeg vil så ikke smide dem helt ud. Jeg laver en ny fil, hvor jeg lægger dem ind en af gangen. Jeg kalder den modal.html. Det er jo ikke en korrekt HTML-fil, men en slags clipboard, hvor vi kan lægge HTML-fragmenter over. Så jeg går ind og finder de tre modalbokse, klipper dem ud af index.html og lægger dem over i modal.html. Så når jeg nu kigger på min index.html, så er den dejligt fri for modalbokse, og vi kan koncentrere os om produktlisten. Jeg vil lige tjekke, at den rent faktisk stadigvæk virker. Jeg kigger på den.
Siden bliver vist fint, produkterne bliver vist. Når jeg klikker på, at jeg vil se detaljer, der popper ikke nogen modelboks op. Det er, som det skal være. Så jeg gemmer. Og så committer jeg lige endnu en gang. Markerer alle filerne. Siger commit. Og der kan jeg se, at der bliver markeret med rødt, at jeg har fjernet en masse. Og det er ligesom det skal være. Og så skal jeg skrive en commit message, der fortæller, hvad vil denne her commit gøre. Den vil remove model boxes to temporary model HTML file. Ok, siger jeg, vi behøver ikke at pushe det. Og så er vi klar til at koncentrere os om vores produktliste. Vi har tre produkter. Vi skal have lavet dem om til en template. Den første div skal laves om til templaten for alle produkter. Så jeg vil starte med at sætte dataklasser ind. For eksempel billedet skal jeg bruge databillede. Og her har vi navnet, så der giver jeg en class datanavn. Og her har jeg en pris, men det er ikke hele feltet, der er prisen, det er kun tallet. Så rundt om det her skal jeg sætte et span. Så der er sådan altså en span, class, data, pris. Og det er indtil videre de eneste elementer, vi har i den første udgave af vores template. Men når jeg så kigger her ned på den anden, hvor vi har en udsolgt ret, der skal så være en udsolgt tekst. Så den kopierer jeg op. Og så minder jeg mig lige om med en kommentar, at den skal kun vises, hvis udsolgt. Og samtidig kan jeg også se, at jeg godt vil sætte klassen udsolgt på prisen. Så vi giver vores pris en klasse. Og så minder jeg mig om med en to-do, set udsolgt. Og det er alt, der skal med fra den her udgave. Den klapper jeg lige sammen. Den tredje her, der har vi en, der er rabat på. Der skal sættes klassen rabat på den almindelige pris, og så er der rabatprisen, der skal vises oveni. Så den kopierer vi også. Og så ser vi her. Og noterer en kommentar til os selv. Og noterer endnu en kommentar på prisen, at der skal tilføjes klassen rabat, når der er rabat. Og så skal jeg lige huske at pakke rabatprisen ind i en span også med class data rabatpris. Nu har jeg alle informationerne, der skal være i templaten her ved den første ret. Og jeg vil lige tjekke, at det rent faktisk stadigvæk virker. Jeg gemmer og kigger på min side. Går ind og reloader den. Og jeg kan se, at nu har jeg en vare, som både har en almindelig pris, en rabatpris og en markering om, at den desværre er udsolgt. Jeg kan se, at der står pris på den ene og ikke på den anden. Det er faktisk lidt usystematisk. Jeg tror, jeg tilføjer ordet pris her. Og så vil jeg også ændre de her punktummer til komma, så det er mere korrekt. Så ligner det noget. Så skal jeg bare huske, at min template den skal fjerne enten rabatprisen eller udsolgt teksten, alt efter hvorvidt der er udsolgt eller ej. Som den aller sidste ting, vil jeg lige ændre teksterne her, så der står datanavn, datapris og de øvrige. Og nu kan jeg se, at den ser meget template-agtig ud. Så det sidste skridt er at gøre den til en template. Template, ID, og jeg kalder den produkt. Template. Nu er hele div'en pakket ind i en template, og vi burde kunne se, at resultatet er, at man ikke længere kan se den. Vi har altså nu lavet en template for det første produkt.
Og før jeg går videre, så vil jeg committe mine ændringer. Så jeg gemmer, går ind i Git, vælger alle filer, der er kun index.html, committer den, og der kan jeg se de ændringer, at der er noget, der er slettet, og der er noget, der er tilføjet. Og det min commit den gør, den vil jo adde en produkttemplate. Så det skriver jeg, og trykker OK, og så er den committed. Nu skal der tilføjes noget JavaScript, så templaten kan blive klonet og lagt ind. Den skal faktisk lægges ind her i den her, der bare hedder row. Så jeg vil skrive en kommentar til mig selv og sige, her skal produkter lægges ind. Og så er jeg nødt til også at give den her en lidt bedre class end bare row. Så jeg tror, jeg vil kalde den produktliste. Og så kommer vi til JavaScript'en, laver en ny fil, gemmer den med i JS-mappen og giver den det gode navn petrograd.js. Jeg starter JavaScript-filen op med en simpel window load, der kalder funktionen siden vises. Og så laver jeg selvfølgelig funktionen siden vises, der skriver ud i konsollen, at siden vises. Jeg tilføjer med det samme, at den skal kalde funktionen vis produkt. Og så laver jeg også lige funktionen vis produkt. Inde i den funktion skriver jeg som kommentar, at den skal klone templaten, sætte data ind i klonen, og til sidst appende klonen til produktlisten. Når jeg har skrevet kommentarerne for, hvad jeg vil gøre, begynder jeg at fylde den rigtige kode ind. Og klon produkt templaten er rimelig simpel. Jeg laver en variabel klon, og sætter den til document query selector på min template. Og for en sikkerheds skyld, så går jeg ind og kopierer den inden for HTML'en. Min product template. Jeg sætter hashtag. Punktum content. Punktum clone node. Og jeg venter lidt med at sætte data ind. Jeg går direkte ned og appender den. Siger mit document query selector. Og der skal jeg så finde min produktliste, og igen for at undgå stavefejl, går jeg ind og kopierer den. Kopierer produktliste. Sætter ind et punktum foran, fordi det er en klasse. Og append child med klonen. Og så er jeg klar til at teste. Jeg går op og gemmer alle. Og går ud og tjekker i browseren. Virker det? Nej, det gør det ikke. Og det gør det selvfølgelig ikke, fordi jeg skal også huske at tilføje min JavaScript til HTML'en. Så ind i index, ned i bunden, tilføje mit script, og så ud og tjekke igen, reload, og så kommer min template ind til sidst i listen efter de øvrige produkter. Og det var lige præcis det, jeg ønskede. Så nu kan jeg med sindsro fjerne de andre produkter, forret 2 og forret 3, ud med dem. Jeg skal ikke bruge dem mere. Jeg skal kun bruge min template og min produktliste. Så nu vil jeg gemme og committe. Det min commit den gør, den her, den add JavaScript template produkt. Og nu kan jeg se, at jeg har 3 commits, som jeg ikke har pushet til GitHub. Så det vil jeg lige gøre, før jeg går videre. Jeg siger OK. Og så er de lagt op. Nu er det så tid til data. Så jeg lukker Git og går over i min JavaScript. Her skal jeg i stedet for at vise produkt, så skal jeg læse data ind fra en JSON. Jeg skal bare læse produktliste. Men det er ikke en JSON-fil, det er JSON fra API'en. Der skal vi ind og finde vores API. Og finde produktlisten. Den ser sådan her ud. Og vi skal bruge adressen. Så jeg kopierer den. Og så siger vi get JSON med den adresse, vi lige har fået. Og kald funktionen vis produkt. Liste. Jeg laver funktionen,
vis produktliste, der modtager listen af produkter, skriver den ud i konsollen med en tabel. Lad os se, om det virker. Over i browseren, reloade, åbne konsollen, og vi får en fejlbesked. No access control allow origin header, og det er selvfølgelig fordi vi skal bruge JSONP, og som der står inde i vores API, at man skal tilføje spørgsmålstegn callback lige med spørgsmålstegn efter adressen. Så skriver spørgsmålstegn callback lige med spørgsmålstegn, gemmer, ud og tester, reloader, og så får jeg en liste. Den liste skal vi have kørt igennem et produkt ad gangen. Så jeg vælger listen, siger at vi vil have en for each, og for hver eneste produkt i listen vil vi kalde funktionen vis produkt. Så skal vi bare lige huske, at funktionen vis produkt også skal modtage et produkt. Det kalder vi produkt, og skriver det ud i konsollen for at være sikker på, at den modtager det. Vi gemmer og tester, og der kommer en masse meget, meget ens produkter, men når vi kigger ned i konsollen, så kan vi se, at det er faktisk forskellige informationer, der står for hver enkelt. Nu er vores opgave så at få de her forskellige informationer skrevet ind i template-klonerne. Men før vi gør det, vil jeg lige committe de ændringer, der er lavet indtil videre, så jeg vælger git og markerer alle filerne, siger commit, og det den lavede, den her, den læser en produktliste ind og viser en template-klon for hver enkelt. Så jeg skriver load JSON produktliste and create template clone for each. Så er jeg klar til at indsætte data. Hvis vi husker, der var fire slags data, eller om fem om man vil. Data, der indsættes direkte fra JSON'en, som for eksempel navnet, dem kan vi se, hvis vi kopierer vores resultat fra API'en og sætter ind i en JSON-formatter, som for eksempel denne her, paster ind. Så kan vi se, at vi har ID, kategori, navn, pris, udsolgt, rabatsats, kortbeskrivelse, vegetar, alkoholprocent og billede. De kan sættes direkte ind. Så har vi dem, der skal beregnes og konstrueres ud fra JSON, som for eksempel rabatprisen. Her har vi, at vi gerne vil have data rabatpris, men den er ikke en del af vores JSON. Der er til gengæld en rabatsats, så den skal vi beregne. Og så er der det, der skal benyttes som attributter. Der er for eksempel billedet. Vi har navnet på et billede, men det skal ikke sættes ind som inner HTML eller text content, derimod ind som en attribut. Og sidst, så har vi noget, hvor der skal manipulere eller fjernes. Vi har en tekst, som for eksempel denne ret er desværre udsolgt. Den skal fjernes, hvis retten ikke er udsolgt. Det vil sige, at der skal ikke sættes noget ind fra JSON, men der skal redigeres i det. Lad os tage dem en af gangen. Den første, navnet. I vores template har vi datanavn og datapris, der bare skal erstattes med produktets navn og pris. Så vi siger clone.querySelector.datanavn. Dens inner HTML skal være lige med produktets navn. Og clone query selector data pris, dens inner HTML skal være med produktets pris. Det tester vi med det samme. Jeg gemmer, går ind i browseren, reloader, og så tjekker vi. Vi får et navn, og vi får en pris. Og det passer. Vi har forskellige priser og navne på alle produkterne. Så kommer vi til den.
Så kommer vi til den næste, nemlig rabatprisen. Den skal beregnes. Og vi kan jo regne ud, at rabatprisen kan skrives som den oprindelige pris minus den oprindelige pris gange en hundrededel af rabatsatsen. Den værdi sætter jeg ind i clone query selector data rabatpris. Jeg gemmer og tester, om det virker. Det gør det på nær en lille detalje, at priserne ikke bliver afrundet til hele kroner. Det kunne jeg egentlig godt tænke mig, og derfor vil jeg tilføje til min beregning. Jeg vil afrunde det hele. Jeg runder det op, så jeg siger mat.seal rundt om hele beregningen. Gemmer igen. Reloader. Og så tjekker jeg. Nu ser priserne pæne ud. Og så fangede jeg en fejl, der dukkede op her i konsollen. Der står, at der sker noget mærkeligt noget på linje 24. Og det er jo min vis produkt. Men det er på grund af linje 9. Jeg har den oprindelige vis produkt, der kalder den helt uden produkt. Den skal jeg selvfølgelig af med. Ud med den. Så prøver jeg igen. Reloade. Nu er der ikke nogen fejl. Og så er vores side klar til det næste datapunkt. Inden jeg går i gang med det, vil jeg da jo lige committe de ændringer. Det burde jeg også have gjort sidste gang. Jeg har nemlig rettet to ting siden sidst, men bevares. At data, navn, pris and rabatpris. Så er den committed. Nu kan jeg tage det næste, nemlig billedet. Og billedet er heller ikke en ren content, der kan ændres med inner HTML, men derimod en attribut. Så jeg skal finde mit billede, clone query selector, data billede. Lad mig lige tjekke, om jeg rent faktisk fik lavet det i HTML'en. Data billede, jo, den er god nok. Og der er det ikke inner HTML, jeg skal sætte, men attributen source. Den skal være lige med produktets billede. Men hvis nu kigger ude i produktet her, et billede, der står bare ringbrød truer. Og det jeg egentlig er interesseret i, at det der ligger inde i IMGS-mappen, medium, nej small, tror jeg. Og jeg vil se den, der hedder ringbrød truer-sm.jpg. Så jeg skal huske at tilføje imgs-small-, og så konkatenere det med produktbilledet, konkatenere det igen med -sm.jpg. Det prøver jeg med det samme. Gemmer. Går ind og reloader. Virker det? Ja, min sanden. Der kommer nye billeder ind. Det var en dejlig nem en. Den vil jeg straks committe. Commit. Add produkt. Billede. OK. Og så pusher jeg lige. Nu mangler jeg blot den sidste, men måske også mest komplicerede del. Nemlig den her tekst, denne ret er desværre udsolgt. Den tekst skal fjernes, hvis produktet ikke er udsolgt. Jeg kan se, jeg har inde i min template, er det den, der hedder udsolgt tekst. Den skal fjernes, når produktet ikke er udsolgt. Og se om et produkt er udsolgt eller ej, det er ret nemt. Jeg har propertyen udsolgt. Den er false, hvis det ikke er udsolgt, og true, hvis det er udsolgt. Så jeg kan lave en if-sætning, og jeg siger if produkt.udsolgt lige med false,
Og når produktet ikke er udsolgt, så skal udsolgt linjen fjernes. At fjerne et element er en lille smule besværlig, for man kan ikke fjerne elementet selv. Man skal bede elementets forældre om at fjerne sit barn. Så vi skal først finde udsolgt teksten. Og vi laver en variabel til den og beder klonen om query selector. Så har vi vores udsolgt tekst. Der skal vi så finde dens forældre. Dens forældre node. Og bede den om at fjerne sit barn, der hedder, der er udsolgt teksten. Det virker lidt omstændigt, at man skal bede udsolgt tekst om at bede sine forældre om at fjerne sit barn, der er udsolgt tekst. Men sådan er dommen jo så fornøjelig nogle gange. Jeg prøver at gemme, så går jeg over og tester det med det samme, reloader, og der skete ikke nogen fejl i konsollen, så ser vi, der er ikke nogen af de her produkter, der er markeret som udsolgt, men denne her Sygrofs bundeplatte, den er desværre udsolgt. Der skal der ske noget mere. Når en ret er udsolgt, så skal den nemlig også overstrege prisen. Det mindede jeg også mig selv om her, at priselementet skulle have udsolgt class tilføjet. Så altså, hvis et produkt ikke er udsolgt, skal jeg ikke gøre mere, men hvis det er udsolgt, skal jeg finde prisen. Og tilføje klassen udsolgt. Lad os se om det virker. Vi finder teksten her. Denne ret er desværre udsolgt, og vi kan se, at prisen har fået udsolgt pladsen tilføjet. Det vil jeg godt erklære mig glad for, så jeg skynder mig at committe. Jeg skal have gjort det samme ved rabatpriserne. Ved de steder, hvor der er rabat, skal der stå rabatprisen, og den almindelige pris skal være gennemstreget. De steder, hvor der ikke er rabat, skal der ikke stå nogen rabatpris. Hvis jeg kigger inde i min template, har jeg også markeret det, at rabatprisen skal kun vises ved rabat, så den fjerner jeg på samme måde, som jeg fjernede udsolgt teksten. Vi kan så ikke helt se, om der, den er ikke true eller false, men har et tal. Så hvis produkt rabatsatsen lige med 0, betyder det, at der ikke er rabat. Og jeg finder rabatprisen på samme måde som udsolgt teksten og fjerner den på fuldstændig samme måde. Og lad mig teste af med det samme. Jeg gemmer og reloader, og så burde rabatpriserne forsvinde ved de her produkter, hvor der ikke er rabat. Og ja, det gør de ganske rigtigt. Så skal jeg lige have streget prisen igennem der, hvor der er rabat. Og se, om det virker. Ja, min sanden. Jamen, så er jeg jo næsten så godt som færdig med en enkel lille undtagelse. Hvis en ret er udsolgt, er jeg faktisk ret ligeglad med, at jeg kunne have fået rabat på den. Så der vil jeg gå ind og se, jamen, hvis rabatsatsen er 0, så skal den fjerne det. Men det skal den også gøre i de tilfælde, hvor produktet er udsolgt. Så hvis produktet er udsolgt, eller, jeg skriver eller med to lodrette streger, produktets rabatsats
er 0, så skal vi fjerne rabatprisen. Så hvis produktet er udsolgt, eller der ikke er rabat på det, så fjerner vi rabatprisen. Lad os se, om det virker. Prøver straks her igen. Jeg kan jo ikke se i konsollen, i min table, der stadigvæk står her, hvad er der rabat på, og hvad er udsolgt. Vi har en her. Sygrofs bundeplatte er udsolgt, og der er rabat. Sygrofs bundeplatte står her. Prisen er streget over. Denne ret er desværre udsolgt. Der står ikke nogen rabatpris. Som det allersidste har jeg nogle ekstra hovedretter liggende hernede. Det skal der ryddes lidt op i. Og jeg skal måske også have ordnet min styling, sådan så produkterne ikke ryger ned under her. Og jeg skal selvfølgelig også have lavet modalboksen. Men min produktliste som sådan er egentlig færdig. Så jeg vil commit den med en nogenlunde fornuftig besked og pushe til GitHub. Og så vil jeg tage en velfortjent pause, før jeg går i gang med modalboksene.